Hvad er det, du har der? Det er en vindmølle, som der trækker en bil. Det sjove ved den, det er, at den kører mod vinden. Okay. Hvordan kan det være, den gør det? Det er fordi, at så blæser det ind der, og så kommer den til at køre rundt. Og så er der en nedgearing herinde, for den ikke kører for hurtigt. Og så Kan du vende den om, så jeg kan se det? kører den ud der. Og så kører den hele vejen herned, og så kører den ned til det der tandhjul. Og så kører den hele vejen her hen, og så tager den, og så kører den ned på hjulet, og så er der sådan der. Det er sådan, at de bliver sættet sammen hjulene, så den bliver trækket i begge hjul. Okay. Hjulet, vindmøllesbil. Hvem har lavet den? Mig og far. Har det taget lang tid? Ja, godt 3 dage. Har I prøvet den? Nej, det skal vi i dag nede på stranden. Det er værd at sætte fingrene på. Jeg kan ikke